sidste færdig. Det vil jeg meget gerne. Og så fortsætter jeg til mit sidste punkt på dagens dagsorden. Yes. Det er nemlig fjerde og sidste gang, når over 3.000 musikglade publikum er samlet på Islands Brygge til den prisbelønnede musikevent, der hedder RAW. Det er undergrunds- og populærmusik, der strømmer ud fra alle mulige forskellige scener ud i en kæmpe stor silo, og der kommer DJ's fra hele verden. Godmorgen og velkommen til Christoffer Bramsen, der er arrangør, og til Master Fatman, eller Morten Lindberg, som du ligesom også hedder, hvis det skal være helt rigtigt, som er en af de mange DJ's i morgen. Allerførst, Christoffer, du er så en af idémændene og arrangørerne bag det her RAW. Prøv lige at fortælle helt nøjagtigt, hvad er det lige, det går ud på sådan en hel nat, en hel aften? En RAW, det er en kæmpe fest. Det er 7 scener med musik fra alverdens store byer. Det, man kalder urban musik, som indbefatter elektronisk musik og hiphop og ja, musik fra sådan mere eksotiske steder som Brasilien og New York og rundt omkring i verden. Det er simpelthen 7 scener med musikken helt nat igennem, og en forfærdelig masse mennesker, som kommer og fester og danser ja. Til den lyse morgen. Hvor kommer alle de her mennesker fra? De kommer fra hele København, de kommer fra hele Danmark. Der kører busser fra Aalborg, som på eget initiativ tager til København en hel nat for at feste. Der kommer folk fra England, fra Sverige, fra Tyskland, men de rejser til for at se den her blanding af musik, som vi samler til RAW. Og så må lige sådan aldersgruppemæssigt, hvor vi så henne der? Er det her kun for de unge, eller? Du kan sagtens komme, Line. Jeg kan godt komme. Ja, du skal ikke være bange. Bare kom. Så der er ikke noget alderskriterie? Nej, ikke rigtigt, men altså... Man skal over 18 år. Man skal over 18 år. Og der skal være ja, men ellers, okay. Ellers er det åbent for alle, og det er også alle mennesker, der kommer. Okay. Folk i alle aldre. Morten, du åbner sådan set ballet i morgen. Ja, du er en af de DJ's, der skal optræde derude. Ja. Hvordan er du kommet ind i det her? Jamen altså, fordi jeg har en masse fede plader, ja, selvfølgelig er det først og fremmest til ja. Os, og så fordi at, lige med hensyn til det her, fordi at jeg rejser en del i Brasilien, og så er der noget musik i ghettoerne dernede, som hedder Baile Funk, som jeg har købt en hel masse af og spiller rigtig meget, og det kan drengene godt lide, og jeg kan godt lide drengene, og så på den måde. Og det er det, du så skal optræde ja, med i morgen? Det er det, jeg skal spille, og så fordi jeg synes, det er super fedt, at det er jo, altså, det er jo den fedeste fest i København på et helt år, ja. Og det er jo fantastisk at være med til det. Men altså, den musikgenre, som du normalt repræsenterer, er det sådan noget urban, synes du selv? Jamen altså, det er så svært at definere ja. Mit liv på den måde, fordi den ene dag, så spiller man for en eller anden Mads McKinney-Møllers datter, 56 års fødselsdag, ja. Og den næste dag, så spiller man i en kælder med noget dubmusik og sådan noget der. Så jeg synes, jeg repræsenterer det 100%, og jeg synes også, at man kan tage det ud andre steder til et bredere publikum, hvis man kan sige det sådan. Men det, som er det fede ved den event, det er jo ligesom, at der er så meget forskelligt, så du kan jo, hvis du er ultra hardcore freak og kommer derud, så kommer du også til at høre R&B og hiphop og baile funk og alle mulige. Så der er simpelthen noget for enhver smag. Altså det her med, at det er en mega fest, og det foregår, I starter simpelthen klokken? Klokken 8 om aftenen, klokken 8, og fortsætter til 7 næste morgen, så det er simpelthen 11 timer med fuld on-fest. Man får solnedgang, og man får solopgang og ja. Hele muligheden med. Lige præcis. Ja. Vi har bestilt taxaer til 6:45 næste morgen. I skal lige have solopgang skal med. Lige have den med. Ja, men hvordan foregår det altså rent praktisk med 6 scener og en stor silo, altså musikken må vel blande sig med hinanden, eller hvordan? Jamen, der er jo så mange, den er jo så kæmpestor silo, og der er så mange rum inden, og den er bygget af meter tykke væg. Den er simpelthen bygget til, at bombeflyene kunne flyve ind i den, uden at der skete noget med okay. siloen. Ja. Så der er vi fester videre, selvom der er angreb mod byen. Ja. Ej, der er rig mulighed for at høre musik, uden at det clasher med hinanden, uden at musikken rammer hinanden fra de ja. Forskellige rum. Og så kan det faktisk også være meget fedt, når man går fra en scene til en anden. Lige det der clash mellem de der to musik, der lige er det der 10 sekunder, når man går fra scenen, og man lige hører to forskellige slags musik, der blander sig. Det er jo sådan en forskellig verden, når man går fra et rum, og så går man ind i det næste, så er det noget helt andet musik. Men igen, det er vi prøver at samle så forskellig musik, at der kommer også, man kan sige, det er musik, som er tilknyttet måske en bestemt kultur, eller det er folk, som kommer fra forskellige miljøer. Det er folk, der kommer fra hiphop-miljøet, og så er det folk, der kommer fra og hører meget elektronisk musik, som kommer til samme fest. Så man har mulighed for at shoppe rundt og se, hvordan de forskellige kulturer og fester, kan man sige, under samme tag. Nu startede jeg jo med at sige, at det er fjerde og måske sidste gang. Og når det er måske sidste gang, så er det fordi, den her silo, den skal rives ned, ja. Og der skal bygges luksuslejligheder ja, i stedet desværre. For. Det er den sidste
industribygning, der ligger langs havnen på Islands Brygge, Islands Brygge siden, ja. Og den skal så rives ned til januar. Så nu har vi ikke noget sted længere at holde vores dejlige fest. Så vi går på opdagelse. Vi bruger en masse tid på at tage rundt og kigge i randområderne af byen. Steder, som ikke vil forstyrre naboerne, og se, hvor vi kan finde en lyst til at holde fest. Ja. Men indtil videre, så er det altså den sidste, fordi vi mangler et rigtig godt sted at holde fest. Nu kan vi sige, nu er du ikke arrangør på den måde. Hvad betyder det for musiklivet, at man har nogle muligheder for at lave de her megafester, hvor man kan netop præsentere den her slags? Altså man kan sige, det fede ved det, det er ligesom, at ligesom altså fordi det er en fest for rigtige mennesker, hvis man kan sige det på den måde, fordi at... Hvad mener du med rigtige mennesker? Jamen det jeg mener, det er ligesom, at normalt så plejer man at definere sig, siger man, jeg er totalt så heavy metal, jeg er helt nede med satan, og jeg elsker langt hår, og jeg er sådan noget, og det er hvad jeg kan lide, og så definerer man sig totalt ud fra det. Men her der er der ligesom mulighed for, at man kan møde alle mulige andre musikgenrer på samme tid, så man ligesom bløder lidt op, og så tænker man, at okay, jeg er totalt nede med os i Osborne, men jeg kan altså også godt lide noget techno. Ikke fordi der lige er heavy metal lige den aften, men altså, så det fede, man kan sige, det er ligesom, at der er så mange forskellige musikgenrer repræsenteret, så du ligesom bliver et menneske, fordi vi alle sammen kan jo lide noget forskelligt. Vi er jo ikke kun én ting med eller noget. Og det synes jeg er det fede med arrangementet, at der ligesom er... Og det er vigtigt, fordi så mange arrangementer er der ikke. Normalt er der en stor hiphopfest, en stor fed hiphopfest eller en stor fed reggaefest. Men her kan man ligesom, her er der bare en stor fed fest. Nu ser du, I leder i randområderne rundt omkring i København, men vi taler jo altså noget, der skal, det skal være stort det her. Det skal være et stort sted, og det skal være mulighed for, hvor der er mulighed for at lave mange scener. Ja. Det dur ikke bare at lege forum og så lave fest, fordi vi skal have plads til at lave små fester i festen, så det også bliver intimt. Og det er svært at finde. Det er rigtig, rigtig svært at finde. Men der er vel også et signal i, det hedder Raw, og en silo, som den, I står i, den har vel også været sådan lidt småro, eller hvad? Ja, præcis. Det er en klar reference til stedet, at det er jo en stor betonbygning, det er industri, det er uden for byen. Det vil ikke du for os at lege billedcenteret og sætte skillevæg op, og så lave fest derude. Det skal være... Så skulle det i hvert fald males først. Så skulle det males, ja. Det tror jeg ikke, I får lov til. Men altså, i morgen, så kan man altså feste. Der er allerede solgt et par tusind billetter, men hvis man har lyst, så kan man altså komme ud på Islands Brygge i morgen. Kom fra nær fjern, er det det, I plejer at sige? Ja, der vil også være billetter i døren. Der vil også være billetter i døren. Ja. Og man skal bare se at komme, altså. Ja, jeg tænkte, skulle I ikke med op og have sådan en powerdrik derinde i morgen, hvor I skal køre igennem hele natten? Det tror jeg, der er behov for. Lene kalder det en blendet græsplæne. Okay, vi kommer på noget græs. Men er det sunde slags? Det her, det ryger man ikke, det drikker man. Jamen, det er fint. Jeg har prøvesmagt det, jeg kan kun anbefale det. Der er så glas til det der. Lene, skal vi lige repetere en gang, hvad det er, du har lavet her til morgen? Det hele. Hvis vi starter med det her. Hyggræs powerdrikken, det er lavet af yoghurt natural, hyldeblomstsaft, byggræs tabletter, man kan også bruge pulver, det er også billigere, det er også nemmere faktisk. Nu har jeg bare valgt tabletter i dag. Krydderurter, der har jeg valgt mynte, fordi det er en morgendrik. Men hvis nu det var i løbet af eftermiddagen, kunne det være nogle andre krydderier, måske koriander. Og det er simpelthen bare blendet sammen med agurk uden kerne. Hvad synes I? Jeg vil gerne have Oles, når jeg er færdig med min. Nej. Jeg har en lidt vodka i. Nej, det har jeg ikke. Stop, du skulle ud, ikke shot. Jeg hørte, at I snakkede før om, at det er jo en måde at få alt det her med 600 gram og 600 frugter. Det er jo en måde at få dækket en hel del af sit behov for, ikke? I sådan et glas der er cirka tilsvarende 200 gram grønt. Så det er en tredjedel af, hvad jeg skal have på en dag? Yes. Det imponerer. Så skal vi lige smage salaten. Så er der salaten, og det er lavet utrolig nemt. Det er forårsløg, som er sorteret i lidt hvidløg og urter. Det er blandt andet timian. Og så er der avocado, æble og druer. Jeg vil nu fremover vælge stenfri druer. Dem har jeg ikke fået med i dag, men jeg har taget stenen ud. Og så er der en dressing af sennep og hvid balsamico, hvidvinseddike. Og det er super nemt. Det tager få minutter at lave. Det kunne være en frokostret. Det kunne være en frokost. Det var så den anden tredjedel. Lige præcis. Så skal der bare cirka 200 gram grøntsager til aftensmaden. Sådan hjemme. Fantastisk. Så er den. Ja. Det smager rigtig godt. Jamen, det var godt. Så siger vi tak til dig. Tak for det her sunde måltid. Ja. Tak for besøget til jer. Tak for det. Tak. God weekend til jer alle. Ja. TV2 har sendt fire af Danmarks dygtigste